Hej alle sammen. I dag er det blevet tid til endnu en indpakningsvideo, hvor I kan få lidt inspiration til, hvordan I skal pakke jeres gaver ind her til jul. Og vi skal selvfølgelig bruge gaven, der skal pakkes ind. Derudover så har jeg fundet det her fine sådan grankoglepapir fra Bilka. Så er det sådan noget helt normalt, sådan, jeg ved ikke, sådan noget snor og lidt silkebånd fra søsterne Græne. Og så havde jeg sådan nogle glimmer bogstaver af det, egentlig sådan klistermærker og selvfølgelig nogle til- og frakort. Og det var fra både Bilka, søsterne Græne og Pandue og alle tingene. Og det første, vi starter med at gøre, det er selvfølgelig lige at klippe et stykke, der passer til vores pakke. Det giver lidt sig selv, det skal der til. Og ja, jeg folder det egentlig bare rundt om. Nu kan I se, jeg viser det selvfølgelig på en firkantet pakke, fordi der er det der, det bliver flottest. Man kan sådan få lavet hjørnerne fine, som jeg viser her også, hvordan jeg gør. Jeg bruger selvfølgelig også tape, det har jeg bare ikke lige fået vist i videoen, men det håber jeg, I kan fornemme, at jeg gør. Men ja, det er i hvert fald super fint. Så skal vi til båndene her, og jeg tager en mix af begge bånd og ligesom får målt op, så vi får samme længde. Og der skal egentlig bare være nok til, at vi kan få det rundt om hele gaven. Ja. Og I kan se, at jeg tager det egentlig bare rundt på den her sådan, traditionelle måde, man egentlig plejer at putte gavebånd rundt om på. Det er i hvert fald sådan, hvad jeg tænker. Hvor der ligesom er krydset bagpå, og vi binder sådan sløjfen foran og det hele. Så det er lidt anderledes, end hvad jeg har lavet i mine andre videoer. Men ja, jeg skal i hvert fald have til- og frakortet på her på de her snore, jeg nu har sat på, tænkte jeg. Og jeg har bare valgt det her sådan, juletræ der med det guld på og sådan noget, for det synes jeg komplementerede papiret meget godt. Og ja, enderne skal selvfølgelig klippes af, så langt man har lyst til at have dem, men I kan se, at mine kommer til at strikke lidt, så man skal lige sådan lege lidt med det, fordi det her snor er lidt sådan stift i det. Men i hvert fald til de her sådan, glimmerbogstaver, I kan se, at jeg valgte at bruge guld i stedet for, fordi det passede lidt bedre til og fra kortet, end det hvide gjorde. Men de er i hvert fald også fra, bare fra Pandue, og jeg valgte at skrive god jul, far, fordi at man kunne lade som om, at faren, eller nej, gaven var til ens far, eller ens mor, eller hvad man nu lige tænkte. Jeg synes i hvert fald, det er en sød måde, sådan, jeg ved godt, der er et til- og frakort på, men jeg synes i hvert fald bare lige, det giver sådan et ekstra touch, og så det ikke bare var sådan kun gavepapir, og så fumlede lidt med F'et her. Men i hvert fald, jeg synes bare, at det er super cute, og det er sådan set gaven for i dag. Jeg synes i hvert fald, den er blevet rigtig fin, og der er noget mega fedt papir, synes jeg. Men jeg håber i hvert fald, at I nyder med. Husk at smide et like, og så ses vi snart igen. Hej!